Hej! Nu skal I høre om Mærsk Maskinmesteruddannelse. For at komme ind på uddannelsen er der disse krav, som der skal opfyldes. Der er 3 muligheder. Gennemført gymnasiel uddannelse, STX, HHX og HTX, HF med et adgangskursus eller EUX. Det anbefales, at man har haft matematik og fysik på B-niveau. Hvis man har gennemført en relevant erhvervsuddannelse, det kan være mekaniker, tømrer osv., da der er nogle erhvervsmæssige uddannelser, som giver merit til maskinmesteruddannelsen. Det kræves, at man har bestået en helbredsundersøgelse og ren straffeattest, ligegyldigt hvilken vej man kommer fra. Til slut, hvis man har både en gymnasiel uddannelse og en relevant erhvervsmæssig uddannelse, hvor man har bestået dansk, engelsk, matematik og fysik eller kemi, hvor 2 af fagene har været på minimum B-niveau, så kan man springe værkstedskolens år og starte på 4. semester. Dit forløb starter med 9 måneders skolegang på CIMAC. Derefter kommer man på søpraktik i 9 måneder. Når søpraktikken er over, så skal man på skolebænken i 30 måneder, søpraktik i 3 måneder og afslutter med 3 måneders bachelorprojekt. Alt i alt tager uddannelsen 4,5 år. Mærsk Maskinmesteruddannelse, når din studenterhue bliver til en arbejdshjelm. I kan finde mere information på følgende sites: Facebook og Instagram.